Jeg vil gerne fortælle om stoffet bisfenol A og nogle af de problematikker, som der er med stoffet. Først så vil jeg vise min disposition for den her præsentation. Først så vil jeg redegøre for bisfenol A, om hvad det er for et stof. Derefter så vil jeg redegøre for nogle af de problematikker, som der er med stoffet. Herefter så vil jeg ud fra 2 artikler snakke noget om, hvordan de her problematikker og problemer de tiltager, fordi der er nogen, der mener, at grænseværdien er for lav. Og til sidst så vil jeg komme med nogle forskellige løsninger på det her problem. Bisfenol A det er et organisk stof med molekyleformel C15H16O2, og molekylet ser altså således ud. Bisfenol A, altså BPA, det benyttes ofte i forskellige former for plast, og især epoxyplast, hvor stoffet har vakt stor opmærksomhed. Epoxyplast det bruges som belægning i dåser, der bruges til dåsemad, da det forhindrer kontakt mellem maden og metallet i dåsen, så maden ikke får en bismag af metal. Og maden det vil ellers smage metal, hvis der ikke var den her hinde eller sådan skærm mellem maden og metallet i dåsen. Problemet med bisfenol A, og især brugen af det i fødevareindustrien, det er dog, at stoffet er hormonforstyrrende. BPA det er et østrogenlignende stof, hvilket betyder, at stoffet ligner østrogen på strukturen. Derfor så vil det binde til de specifikke receptorer, der er tilhørende østrogen. BPA det er en agonist, da det udover lignende stoffet også har samme virkning som østrogen. Det laver også samme proces som det oprindelige hormon, og det kan fungere som en booster af hormonet, hvis der indtages både mindre eller større mængder af agonisten. BPA det er problematisk, da det kan have store konsekvenser for især den hanlige kønsudvikling hos mænd. Kvinder, der indtager østrogenlignende stoffer, de kan gennem moderkagen videregive de østrogenlignende stoffer til fosteret. Hvis det foster det er en dreng, så kan BPA have konsekvenser for fosterets kønsudvikling. BPA det kan nemlig hæmme fosterets FSH-produktion. FSH det påvirker normalt Sertoli-cellerne til dannelsen af det vigtige protein androgynbindingsprotein, og det protein det binder testosteron, hvilket øger koncentrationen af testosteron i sædrørene, hvor sædcellerne modnes. Og det her det kaldes så for testosteronreceptorkomplekset. Og hvis produktionen af FSH den hæmmes af BPA, så vil Sertoli-cellerne også hæmmes, og det har konsekvenser for de hanlige kønsorganer, da testosteronreceptorkomplekset det er rigtig essentielt for udvikling af normale hanlige kønsorganer, og også for undertrykkelsen af udvikling af hunlige kønsorganer. Så de hormonforstyrrende stoffer, der er indtaget af moren, de kan altså forårsage misdannede kønsorganer hos sin søn. Og herover så kan det hos mænd også have betydning for sædkvaliteten, da produktionen af sæd også stimuleres af FSH. Så hvis produktionen af FSH nedsættes på grund af BPA, så vil sædkvaliteten også blive dårligere som konsekvens heraf. Der er nogle meget alvorlige konsekvenser ved brugen af bisfenol A, som jeg før har nævnt. Og de her problemer de forværres ved, at det er rigtig svært at finde rundt i, hvilke produkter der indeholder BPA og hvilke der ikke gør. Og det er rigtig svært at finde rundt i det, da der ikke findes nogen mærkning på produkter. Så man kan ikke på et produkt dåsemad se, om det indeholder bisfenol A eller ej. Derfor så er det uvist, om man har indtaget stof eller ej. Og det er også de færreste, der rent faktisk ved, at dåsemad indeholder det her stof, som er hormonforstyrrende. Og det kan være rigtig svært for især gravide eller nybagte mødre, og det kan have store konsekvenser, da de helt uden at vide det kan videregive østrogenlignende stoffer til deres enten ufødte børn eller deres spædbørn. Og de kan derfor så ikke vide, om deres barn er i farezonen for at udvikle misdannede kønsorganer eller kan få nedsat sædkvalitet i fremtiden. De østrogenlignende stoffer de kan også have konsekvenser for børn, da det kan ændre deres kønsudvikling, og det kan måske også endda gøre, at de kommer for tidligt i puberteten og så heller ikke udvikles korrekt. Så den manglende mærkning forårsager altså også mindre opmærksomhed på området, da man ikke ser det nogen steder, og derfor så kan det have konsekvenser for rigtig mange mennesker, der slet ikke ved det. Problemerne med bisfenol A de tiltager og bliver værre, da man for nylig har fået nye forsøgsresultater, der blev offentliggjort i nyhedsmediet Medical Express.
Og de her nye forsøgsresultater, de viste, at bisphenol A allerede er skadeligt ved langt lavere mængder, end det grænseværdien er. Grænseværdien den er angivet af den europæiske fødevaresikkerhedsautoritet, EFSA, og den er på 50 mikrogram per kilo kropsvægt. Det her forsøg var foretaget på dyr, og det viste, at dyrene blev påvirket skadeligt af BPA allerede ved 10-40 gange lavere mængder end den mængde, som grænseværdien EFSA har lavet. Og de mængder, som var skadelige for de her dyr, det svarer altså til, hvad mennesker udsættes for i hverdagen med de fødevarer, man indtager. Der er mange danske forskere, der nu mener, at grænseværdien den bør sættes ned til 4 mikrogram per kilo kropsvægt. Og de vil gerne have den sat ned, da de frygter, at den meget høje grænseværdi gør, at plastindustrien ikke holder sig tilbage for at bruge den maksimale mængde af BPA i deres produkter. Og det gør så, at de ikke behøver at finde nye muligheder og nye produkter, men det har så også den konsekvens, at forbrugeren udsættes for langt større koncentrationer og mængder af stoffet. Et andet aspekt, som forskerne de frygter, det er den såkaldte cocktail-effekt. Cocktail-effekten det betyder, at et stof kan være helt ufarligt, eller ufarligt ved den grænseværdi, der er, når det bare er af sig selv i kroppen, eller hvad man skal sige, men hvis det reagerer sammen med andre stoffer i kroppen, så kan de reagere sammen, og så kan de blive giftige eller endnu giftigere, end de var før for kroppen. Og det er rigtig svært at undersøge cocktail-effekter, og der er også kun lavet meget få undersøgelser, så man ved ikke rigtig, hvordan de her cocktail-effekter de virker, og hvilke der er for bisphenol A. Så det kan altså være ret bekymrende, hvis plastindustrien får for frie tøjler til at bruge BPA. Problemet med BPA det bør løses, da det har rigtig store konsekvenser for både vores generation og unge og gamle og de næste generationer. Og der findes nogle forskellige mulige løsninger på problemet. En af løsningerne det er, at man kan sænke grænseværdien. Hvis man sænker grænseværdien, så bliver forbrugeren ikke udsat for så store mængder BPA, og det vil måske også mindske de biologiske konsekvenser. En anden og måske lidt mere omfattende løsning, det er at lave en helt ny form for emballage. Og nogle producenter de er allerede begyndt at ændre deres emballage til f.eks. kartoner i stedet for dåse. Og så vil man helt undgå at benytte epoxyplast og blive udsat for hormonforstyrrende stoffer. En tredje løsning det vil være at lave mærkninger til varen, så kunderne selv kan vælge de produkter, der indeholder BPA til og fra. Og markatet det kan enten være et, der viser, at produktet indeholder BPA eller ikke gør. Og så vil kunderne blive opmærksomme på BPA og kunne vælge det fra, når de vil. For det er vigtigt at løse problemet, da det kan gå ud over både børn og spædbørn, da de kan fødes med misdannede kønsorganer, som sagt, at det kan have konsekvenser for voksne mænds liv, hvis de ikke kan få børn på grund af dårlig sædkvalitet, eller kan ende med at blive steril på grund af hormonforstyrrende stoffer.